Jeg kunne bare mærke, hvor meget det havde ødelagt mig, jeg havde været mobbet førhen, fordi jeg kunne have haft det så fedt. Fordi alle synes jeg egentlig, jeg havde nogle fede ting mange gange at sige, men jeg blev jo lidt igen, ikke, jeg blev ikke mobbet, men jeg blev lidt ham der outsider lidt igen i gymnasieklassen. Ikke på en dårlig måde den her gang dog. Jeg var lidt den specielle, kan man sige, men der var også andre, der var specielle i klassen. Det var ikke så meget det. Altså. Og jeg var mere med, end mange af de andre var. Jeg var altid med til festerne. De synes jeg var hyggelig og rar at have sagt med, og jeg var altid flink, og det snakkede de altid om, at jeg var skide flink. Og det er også, det betød så meget for mig, og det bedste, absolut bedste øjeblik for mig nogensinde var, at jeg havde gået langt på, og så sad der lige pludselig en gut, der var kommet ind i starten af 2.G, som jeg skulle gå 2.G om, og så sad han der og sagde, du ligner lidt en løve. Og så sagde han sådan til mig, hvad? Sagde jeg så, fordi jeg har ikke selv overvejet, så meget sådan en løve med mit yndlingsdyr. Så sagde han, kan vi ikke kalde dig Leve for nu af? Og så hang der bare ved, så blev jeg kaldt Leve eller Løven. Jeg kan huske, i 3.G skulle vi til en 18-årsfest hos Rich Kitten der var skide flink egentlig alligevel. Så havde de tegnet på mit bordkort ude på det der sted, for det var et pisse fedt sted, vi skulle ud, ikke? Så var der en tegning af en lille løve med noget kridt, og så stod der Leve, og så i parentes Mads. Det er det fedeste, jeg nogensinde har oplevet. Og det kender om, det var der, hvor den bare blev lagt, den der sten foran alt, den der mur foran alt min dårlige fortid blev bare sat op, og det var bare en løveansigt foran på, hvor der bare stod accept.